Hey, hvad er det nu? For noget tid siden kom jeg i tanke om, eller rettere jeg, så noget, så noget, hvor folk de kunne dele deres oplevelser, hvis de se noget på tv i går for mange, mange år siden, da de var børn, og undre sig over, hvad i verden var det, jeg så. Og så skal man tanke om, der er også del i går, eller del i går, mindst to historier. Jeg er grund til at lave det her. Wow, jeg er så god til det her. Jeg ved nu. Som jeg undrede over, hvad var det, jeg så. Den ene i går er, ja, en tand ekstrem. Det var, der ved ikke, i 30'erne, jeg tror, det vil sikkert være 20 år siden i går, hvor der var reklamer, som jeg ikke anede, hvad reklamer var for. Der sagde de i går, ja, det er clickbait, det her i går, altså tror jeg ikke, fordi at, det kan være, at det bare huske forkert. Men de sagde i går, kannibaler i Afrika spiser menneskekød. Og egentlig reklamen startede faktisk med, at jeg går virkelig i detaljer, det gør jeg virkelig. Det starter med i går, hvor der kommer i går halv tekst, så er der en hvid person i går. Jeg ved ikke, om det er en mand eller kvinde i går. Nøgen bagfra. Og det lignede om, det går op og ned en gang i går. Jeg er ikke sikker på i går. Jeg altid troede, det var noget af en bunker i går, der gik åben noget af en bunker eller et eller andet i går. Jeg er ikke sikker. Og den ene side var der en tekst, jeg tror, jeg mener, der var sort. Den ene side var sort, og så går der hvid tekst op. Og jeg kender på, at det er jo advarsel, ikke? Og det her kan jo lidt ekstremt, ikke? Og ja. Og senere så viser nogle en stamme i Afrika. Jeg tror Afrika i hvert fald, ikke? Og altså. Jo, det er det. Det sagde de også. At en stamme i Afrika spiser menneskekød. Mens de står og danser, mens nogle stammer fra Afrika danser omkring et bål. Jeg husker, at de, eller i hvert fald de viser en gruppe. Og senere spiser noget kød, som jeg ikke håber på, hvad de siger, det er. Og jeg undrer bare over, hvad i verden var det, jeg så. Jeg troede, det var en af de der, altså. Et eller andet grund, ikke også, så tænker jeg på et eller andet gammel reklame med et eller andet brætspil, ikke, om en bombe, som om, at det ikke er, altså, det ikke sige farligt ud, det er ikke rigtig farligt. Og så sammenlignet med det. Men når jeg tænker tilbage, så undrer jeg os over, hvad i verden var det, jeg så. Ja, kan de advare de mod kannibaler? Var det, altså, jeg tænker på, det var del af en film med et eller andet, men eller et eller andet filmreklame, ikke? Og for at få et eller andet op, ikke? Og, men jeg kan ikke huske nogen film, ikke? Også når du kommer ud med kannibaler. Ikke? Og, altså jo, der var egentlig godt meget længere tilbage, det Cannibal Holocaust, ikke? Men jeg tvivler på, det er den. Jeg er meget ældre. Og, og det er bare, jeg husker bare stemmen der på, ikke? Eller kommentatoren. Jeg synes bare, han har været i så meget andet, ikke? Men jeg kan bare ikke huske, hvad det er. Og ja, hvis nogen er inde i idé om det, ikke? Altså, det er bare skud i tonen, ikke? Og det kan være, at meget huske forkert. Det der kalder Mandela-effekt, jeg ved godt, det er ikke rigtigt noget at gøre med Mandela, ikke? Men det er mere, og jeg tror også, det er mere hukommelsen, der ændrer sig igennem tiden, ikke? Og husker for forskellige. For eksempel, den der film der, James Bond, så jeg tror det er Moonwalker, hvor ham der, jeg kan huske, hvad han hedder, ikke? Et af skurken, ham den høje med hvid skjorte på og metaltænder. Ikke? Og han smiler i filmen, ikke? Og der smiler til en pige. Og jeg mener, jeg synes, jeg har set, at hun har bøjle på. Men jeg ser oprindeligt i klip, så hun ikke bøjle på. Jeg tænker bare, virkelig? Jeg tror, de smilte til den anden, ikke? For det virkede, de havde noget tilfældigt, ikke? Og det er begge to, en af bøjle, en med metal i tænderne. Eller, ja, hvad jeg mener. Og så en anden historie, ikke så ekstrem, men jeg undrer godt at gå over, hvad det var. Jeg husker, jeg så det med familien lidt af det, ikke? Og altså, det er noget med, at mange tv-kanaler havde på det samme. Havde det samme, og jeg ved det jo godt, det samme det viste, ikke? Og altså, de viste reklamerne, ikke? Og så viste det som, at de følgte, det er som, de følgte nogle personer. Og så er hver tv-kanal, ikke? Og det følgte hver sin person. Og jeg tror også, det er cirka den tid siden, altså, jeg tror lidt før, ikke? Og jeg tror ikke engang, måske 17 år siden, eller 20 år siden. Jeg kan bare huske, hvor tv'et var, dengang min families hjem. Og der jeg kan bare huske, at de viste reklamen, så viste det der med, at den skulle følge en person, ikke? Og så viste det der, der viste reklamen, og viste bare reklamen, der. Okay, nu slutter jeg. Wow, jeg er så god til det her. Så
når de viser personen et billede af det, så viser sådan et, vi gav hvor vi i dag vil kalde et filter, af sådan en gammel, som hedder på dansk, kriminal billede af person, de tager, ikke? Og mugshot, eller hvad det hedder på dansk. Så er det old school, ikke? Hvor der måske er sort-hvid-agtigt. Jeg bare husker egentlig godt, altså, jeg kan da ikke huske, hvad det ser ud, ikke? Jeg mener bare en, der havde briller og skæg på, og så hue, og og jeg tror, en der går ind i ud af et bar, ikke? Og par, men det er bare ikke en anelse, hvad det var, ikke? Og altså, hvad det var eksperiment eller et eller andet, eller jeg ved godt i dag, ikke? Og kabel-tv, ikke? Og jeg kan bare, jeg ved ikke hvorfor, ikke? Men bare når man tænker tilbage, ikke? Og tænker tilbage. Lidt sludring det her, men når jeg tænker tilbage, ikke? Og på alle de ting der, ikke? Så teknologi og sådan nogle ting som kabel-tv og for eksempel, ikke? Og jeg så Pimp My Ride. Og der gjorde det helt ny teknologi, ikke? Og DVD-afspiller, MP3-afspiller, og i samme maskine, der kan også gå på nettet. We're gonna put the newest technology in your car. We're installing a new supercomputer called DriveSoft. Man, you're not gonna believe what this computer can do. It's a fully operational computer with a DVD player, an audio-on-demand MP3 player, a GPS, video-on-demand, email, the internet, and more. I'm gonna assume, given the time this came out, that cost $12,000 at least. Teknologi. Naja. Egentlig så er det bare det. Håber det gik nogenlunde. Ja. Hey. Okay. Jeg er lidt ekstra, ikke? Og jeg fik en god del af paintbill, du ved af det. Jeg tror, jeg er bedre med papir og blyant, men jeg tror bare, jeg kunne finde, ikke? Og få det med billede på og se, om jeg kunne huske det samme. Nogle ting at være overrasket over, jeg havde faktisk glemt på det tidspunkt. For eksempel, ikke? Til at starte med den der nøgne hvide person bagfra, bare kalde det. Jeg kom i tanke om, at den er en gang langt nede. Altså, grund til, at jeg tror, det er en bunker, ikke? Eller lignende en bunker, det er, fordi jeg var, ja, hvad er det, cementmure, eller hvad det hedder på dansk. Altså, selvfølgelig, ikke? Altså, selvfølgelig andre ting end bunker, der er cement, ikke? Eller, tror jeg ikke cement. Eller noget af den stil, i hvert fald. Jeg ved nu, og jeg mener, jeg kan ikke kunne se i enden af den gang, der så om hele personens krop, ikke? Og altså, som om at den ikke lige, ved nu, ikke lige frem var enden af gangen, ikke lige frem man kunne se en dør eller noget. Hvor det, ja, ved nu, der er en ting, jeg kom i tanke om. En anden var, at den ene side der, ikke? Og føler jeg, at der var mere åben, så den ikke gik alt for langt op. Jeg synes også, ikke? Og jeg tænkte på, at der var græs, ikke? Men jeg tog det ikke mere, ikke? Fordi jeg er ikke sikker på, at jeg tror, det er noget, ikke? Jeg bilder mig ind eller et eller andet. Tænk på, om det måske er værd et eller andet, ikke? Hvis der var et eller andet natur, ikke? Bare husk, at var form for himmel, ikke? Men nu er jeg godt nok usikker. Det er så husker godt, det er den der hvide person der bagfra, og så den tekst der. Så jeg ikke er sikker på, at hvid faktisk noget tænker over det. Og der er Gusti der, jeg kan bare sige, stamme, lad os bare kalde. Jeg håber ikke, at det så alt for stereotypisk ud. Jeg prøver det ikke at være, ja. Jeg prøver ikke lige frem at være et røvhul, eller mørk humor, eller hvad man siger, ikke? Men jeg kom i tanke om, ikke? Jeg kan ikke huske, ikke? Altså, Guds stammen havde det der røde tøj på. Jeg husker nogenlunde huske der for syre, ikke? Men jeg kan ikke huske, om de havde noget i hånden, om det er instrumenter, ikke? Eller jeg tror, de dansede, ikke? Men jeg kan ikke huske, om det er instrumenter, eller om de havde spyd i hånden, eller spyd i hånden, det kan jeg huske. Og det er en anden person, ikke? Jeg sagde det til en anden person, ikke? Som der havde kød i hånden. Det kød, jeg håber ikke er det, jeg tror, det er. Altså, ja. Det kan godt være det, ikke? Altså, jeg ved det ikke. Ved nu. Jeg mener, en kvinde, der havde det. Og jeg mener ikke godt, at de havde, at kødet var på et eller andet, det ikke om det var spyd, eller for at spyd, eller om de havde det bare i en hånd, og så mener jeg kniven i den anden side. Eller i en anden hånd. Og så næste historie, eller nummer to historie. Kæft, jeg er god til det her. Der ved jeg nu. Der kommer et tanke om, ikke? Jeg faktisk ikke kan huske, ikke? Altså, jeg mener, jeg så, at det var et billede af det personer, de der mugshot, eller hvad du ved nu, det hedder, ikke? Kriminalfotos.
fotos, ikke, af kriminelle, ikke, og med gammeldags filter over. Ikke sådan noget som, gammel 1800-tal cowboy, Texas, Vilde Vest filter, med mere sådan noget, det ved jeg ikke, 1920'erne at gætte på. Ja, der er ikke sikker. Sikkert, i hvert fald sort-hvid, mener det var. Og jeg synes, jeg kan mærke til nogle af dem, ikke, men som egentlig godt har et eller andet forsyre, eller et eller andet, ikke, så det forsyre, det går over hans pande. Men det er faktisk nu, jeg tænker over det, går. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan bare huske, at de havde bare alle sammen ikke lige frem sure, ikke? Og ikke lige frem sure, som om, at nej, jeg bliver taget, selvfølgelig. Som jeg tror bare, det var en del af en parodi, eller jeg tror ikke, det var et eller andet form for reality shows. Og så næste, ikke? Og jeg tror ikke lige fra det bedste billede nogensinde. Jeg kan bare huske, at egentlig går han med skæg, fuldskæg, tynd, fuldskæg, eller mere, ikke så lang hår bag i, og hue og tandet jagt, tror jeg det var. Eller tror jeg ikke, og gik ud fra en dør af, som en lille bagindgang til den. Det gælder man bare ikke, for det er vel ellers, at gå ud derfra. Så, ja. Men tak fordi I gad lytte med, ikke? Og det er ikke frem det mest professionelle podcast, eller hvad det hedder det her, ikke? Men det er noget, jeg har lyst til noget tid, sådan noget, hvor at bare fortæller den her tossede historie. Om det er mig, der er forkert, det kan godt være. Eller om nogen af jer har måske set noget af det samme. Jeg ved det ikke. Det er godt passe, ikke? Og ja. Nå, tak fordi I så med. Hej.